For at oprette lokaler til skemalægning og lokale booking, skal du klikke på Lokaler i menuen til venstre, og så Opret lokale. Ligesom ved brugere og klasser, har du her mulighed for at oprette flere lokaler ad gangen. Indtast navnene på lokalerne og klik Opret. Lokalerne er nu synlige her i venstre side og kan kobles på skemabrikkerne i klasserne. Det er ikke nødvendigt at oprette eksempelvis klasselokaler, medmindre det er vigtigt for skemalægningen. Vi anbefaler, at du opretter faglokaler som musik, idrætshal, svømmehal osv., da de ofte er en knap ressource, som skemalægning skal gå op med.